få lov til at komme længere frem end her. Det må du lige vurdere. Det er sådan helt op til stregen her. Jeg tror, at Fælden også kan rykke frem her, hvis der er to rykker også frem. Ja, men ikke for langt her. Nej, op til stregen her, op til start. Ja, fordi mit Fælden står lige ved stregen nu. De virker lidt generede, men... Fælden, der er gladest, Johnny. Det er et. Jeg prøver lige at sige på min gamle mobiltelefon hvor lang tid. Ja, John og jeg er også absolut imod kokain, må vi sige. Det er ikke noget, vi anbefaler. John kan bare godt lide at lukke lidt til. Nej, John, det skal vi. Det er altså overhovedet ikke det. Det handler om en sund sport. Det handler om en sund sjæl i et sundt leme. Og det synes vi har enestående. Skal vi tage?